Ja. Ellers så vil vi lige prøve den stang her bagefter. Hold kæft, der er lidt fisk, mand. Jabor, de jagter den også. Kom så. Ja. Nej, kom nu. Ej. Åh oh, jo, det er store suder, det der. Jo. Ej, den var stor, den der, mand. Efter et hug, mand. Det ser godt ud. Har du lavet vildt, eller hvad? Så. Hvad, du skal have en frø på? Skal du have en frø på? De plejer bare at være giftige. Ej, den er fin, den her. Den er sød. Flemming, der står en lige her. Jeg sidder og drillet. Den står bare lige her nu. Der står en ged her. Lige her. Den har lige været oppe her. Jeg lige står og drillet den lidt.
masse der er. Jeg kom lige til at skræmme en stor en. Der er også en basse der. Jeg kommer ind hen og kigger, hvad den er gang i her. Det var blødt her. Flemming? Jo, det var okay. Ej, så stor var den selvfølgelig ikke. Max. Skal du prøve noget andet, eller? Det tror jeg, fordi der gang jeg kastede, så skød man lige den anden vej. Der er mange derovre. Ja, hvad skal man prøve? Ja, og den hul der. Og hver gang jeg kastede, så kan du bare se, så flyver det lige den anden vej. Jeg ved ikke. Ah. Og lige kigge i favoritkassen her. Fordi der er... Ja, så skal du have en eller anden skrifarve på. De kunne meget godt lide den grønne der. Det var her, jeg havde hugt der. Ja. To gange lige, men ikke noget med at... Helvede, jeg røg lige i der, mand. Jeg sank bare lige første skridt, der tog ud. Ja, ja. Lige når du går ud, ja. Så flæver du. Men så når du kommer ud, så er det helt... Det var lige... Nu skal jeg prøve sådan en her. Slip. Så så må den slip. Det er frøen, eller hvad? Ja, det er en lille frø, der, eller en medium frø, den der. Jeg ved ikke, om du synes, at man prøver en de store her. Nu prøver lige den her. Ja, den har aldrig været i Danmark nok. Ellers, jeg har også nogle gummifisk, hvor grå den er inde i. Den skal man også kaste. De er bare lidt tunge. Helt, Ja, fordi jeg troede, at jeg kunne gribe dengang, jeg havde den der på. Så landede jeg på røv, i stedet for at lande den. Den der, ikke? Når de tager den, så lige vent 1 sekund, og så giver du satan gerne bare mod. Ja, de skal lige trykke den flad. Fordi så kommer grå frem. Ja. Kommer ind nu. Ah, den gjorde ikke noget. Der er en basse hernede, hvert fald. Ja. Nej, nu er den hen og hugge en gang. Uden at tage den. Ja,
Altså en gammel en, der er blevet fanget 10 gange der, de er så rimelig kloge. Kom så, tag den. Tag den nu. For helvede, mand. Den tager den ikke. Den lever ikke lang tid, den her. Hælen, den er allerede helt hakket i stykker, mand. Der var noget der. Er det fisk? Er det fisk? Ja, det er ja. Ah. Jeg vil fandme ikke have den der. Det var sgu for lille, der. Den var fandme ikke særlig stor. Jeg har haft lange arme over, der er fandme så mange brænde eller. Og den. Bare lige kørt den ordentligt træt. Lige tage en, Flemming. Ja. Stor. Er der bare en lille en? Nej, en lille en.
fik en lige dengang, du råbte der. Og det er lige her, du fik. Den anden? Hvis du kaster sådan en skrog over mod der, så følger de efter. Nå, jeg stod den her nu så. Det var sådan lidt større end den der. Den drillede jeg for noget. Åh, hvor smed jeg fisk der. Pike. Ja. Det er noget. Flemming, er du klar over, når han sagde det, ikke? Nu fanger vi ingenting. Jeg må aldrig sige held og lykke, jo. Det er derfor, det hedder det, ja. Jeg kan ikke se fødder her, det er dejligt. Ja, den står bare nu. Og det er den, jeg fanger. Ja. Så er den væk, dog. Det kan du sgu godt lukke den til, måske. Så. Der står en lige derude. I midten der. Men det tror jeg nemlig, den gider den ikke. Der har lige været en par gange der, hvor der lige noget derhen og haft en enkelt gang. Jo jo, det er fint, det er fint. Så bare godt over med den. Det giver du også nogle løft her, når den kommer for tæt i en overgrød, ja. Den skal nok komme igennem den der. Og der skal nogle gange, det er en god ting, at man laver det plads der, fordi så får de altså øje på den. Ja. Ja, der er nogle ordentlige basser i. Ja.